Vi skal i gang med at bruge Kant Project. Foran os har vi kalenderen. Kalenderen kan vi flytte ved at holde venstre musetast nede og køre frem og tilbage med den. Vi kan zoome ud, og vi kan zoome ind. Når vi skal i gang med at lave et projekt, så er det nemmest at starte med at tilføje de personer, der er på opgaven. Det gør vi under ressourcer. Vi trykker ny ressource. Så er den første person tilføjet. Vi kan tilføje en person mere. Når vi har tilføjet de involverede personer, går vi tilbage i oversigt. Og vi har vores kalender og delopgaverne. Nu starter vi med at tilføje en delopgave. Første delopgave hedder 4 gange 5. Når vi tilføjer en delopgave, kan vi tilføje egenskaber til opgaven. Det kan være tidsrummet, vi ændrer. Og vi kan tilføje en ressource til opgaven. Delopgaven kan nu ses i kalenderen. Vi tilføjer en opgave mere. For at vi kan lave en tidsplan, skal vi have udført vores 4 gange P, det vil sige, det er en forgænger. Det kan vi markere her. Det vil sige, at 4 gange P er en forudsætning for, at vi kan gå i gang med tidsplanen. Vi tilføjer en ny opgave. Vi kan godt have en opgave, der består af flere delopgaver. Lad os se på det eksempel. Det kunne f.eks. være værkstedsarbejde. Det kunne være, at opgaven består af svejsbæk. Så laver jeg et indryk. Vi skal have en opgave mere. Det var et eksempel på, hvordan vi kan bruge Gantt Project.